har pipi-tænke-hatten, du fatter ikke et klap. Har din smarte telefon lavet din hjerne om til grød? Har du siddet på din flade til din flade, den er død? Så rejs dig op, brug din krop, find din balance. Du ved du kan, som Superman, giv det en chance. Så går du gak til den højre side, så går du gak i et lille glid, så går du gak den anden vej, så går du gak sammen med mig, så går du gak. For gak er sundt, så går du gak. Det gør ikke ondt, så går du gak. For gak er hot, så går du gak. Gak er skide godt. Er dine arme døde nær, dine ben som smeltet smør? Er der rust i undervognen, og er kroppen banket mør? Er din indre energi stukket af og rejst sin vej? Så ligger svaret her lige for næsen af dig. Så rejs dig op, brug din krop, find din balance. Du ved du kan, som Superman, giv det en chance. Så går du gak til den højre side, så går du gak i et lille glid, så går du gak den anden vej, så går du gak sammen med mig, så går du gak. For gak er sundt, så går du gak. Det gør ikke ondt, så går du gak. For gak er hot, så går du gak. Gak er skide godt, så går du gak, gak, gak. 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 Hallo, hallo, ja, hallo, ja, dig.